Jeg kom til at græde. Jeg er helt berørt over det. Og en sej oplevelse. Jeg kan vente på min store drømme. Kom i opfyldelse. Juppi, jeg skal ud i køre vikingbus. Så står du måske og venter på, at bussen kommer? Ja, og jeg glæder mig. Jeg er så spændt, at jeg ikke kunne sove i nat. Jeg var så spændt, for i går jeg næsten ikke kunne finde søvn. Og jeg skal lige have billed. Og det er en Setra. Goddag, søde buschauffør. Og så kom vi frem til virkelig, du redde min dag. Jeg er bare så glad nu. Vi skal lave optagelse med Mette Frederiksen. Jeg skal lige se, når du bakker. Det er sådan, du gør. Det turde jeg ikke, det der. Det vender man sig til. Det gør jeg. Der er kun snak om vikingbusser. Har du kun snakket om vikingbusser? Ja, fordi jeg har sådan glædet mig helt vildt. Og jeg har ikke snakket om andet om den vikingbus. Hvad er bedst, Mette Frederiksen eller vikingebussen? Jeg synes, de griner. Jeg synes, det er begge dele. Du har fortalt mig noget om, at hvis du bliver i dårlig humør, ja. Så er der en, så har du et forslag til, hvad man kan gøre. Er det rigtigt? Det er at komme ud og køre i bus. Hvorfor? Det er, fordi det er spændende, og det er sejt, og det er en oplevelse. Og hvad sker der så med ens humør? Så bliver man bedre humør, og så slapper jeg fuldstændig hele andet og udkører i sådan en stor, fed bus. Busserne er nye, pålidelige og moderne, og vi har nogle dejlige, gode, stabile chauffører, der kører vores bus. Bliver du aldrig træt af at køre i bus? Det er nej. Så skal du lige sige, nå Kim, hvorfor bruger du sikkerhedssele, skal du så bare sige. Jamen Kim, hvorfor bruger du sikkerhedssele? Det er loven og sikkerheden, der siger det. Den er meget vigtig til at bruge en turistbus, og det gælder for alle. Hvis jeg sikker sig på, så kan det anden galt. Hvis han bremser, så ryger jeg ud gennem frontruden med knald på. Jeg begyndte at være så vild med busser, siden jeg var en 6 år dengang. Især om vinteren, når det var kolde, så kom man til at tegne ruder, og så skrive bogstaver på. Jo, det gjorde vi jo dengang. Det var jo de der 12 grader kulde, men bussen kørte godt, når det var kuldegrader, der kunne de godt starte. Du skal ikke gøre sådan her. Så sad din tunge fast ved døren. Har du prøvet det? Det har jeg prøvet en gang. Jeg kan huske, at jeg skulle ind i bussen en gang, og jeg kunne ikke få tungen ud. Jeg var sådan lidt drillesyg dengang med døren der, ikke? Så kom jeg til at gøre sådan med tungen sådan her med. Så sad min tunge bare fast, og det gjorde sat et måned. Sødt sagt, Zuma. Du er også lige så sød at være passager med i bussen. Du er sød, Zuma. Og jeg mener det. Tak. Og du er sjov og det hele. Man skal bare lære dig at kende, så er du så god og sød og dejlig at snakke med. Og det mener jeg. Og Kim, hvad skete der så med den der tunge? Jamen, så måtte jeg lige vente lidt, og så hente noget kogende vand på, så kunne jeg godt få tungen ud igen. Og så hjalp det fri. Det var jo koldt. Vejret var jo anderledes dengang, især kuldegradene. Jeg har været en 6 år, og jeg gjorde mange dumme ting dengang. Det gjorde jeg. Og der er en ellebus, og dem har vi ikke i Esbjerg. Kim, hvad er det, du sidder og tager billeder af? Det er, fordi jeg tager billeder af alle de der busser, der kommer der. Nu kommer 5C, og jeg tager 5C der, og den er 18 meter lang. Jeg kan ikke undvære busserne, og jeg kan ikke holde op med at tage billeder af busser. Hvad bruger du billederne til? Jamen, lægger jeg bare ind på min telefon eller ind på min printer. Så kigger jeg på dem, når jeg har lyst og tid, så sætter jeg noget musik på. Så tænker jeg bare, at det var sådan en god, fed oplevelse. Nøj, men... Hvad siger du, Kim? Jeg er bare så glad. Det er simpelthen så godt, så godt. Nøj, men... Jeg tror, at statsministeren ankommer i en ministerbil. Det kunne være spændende at være muligheden for at komme ud og køre i sådan en. Hvad med forventningerne til den der ministerbil? Hvordan har du det med det lige nu? Det er spænding, og jeg krydser fingre, om jeg kommer ud og se den ministerbil. Men det er ikke sikkert, jeg må. Og så har Kim fået lov til at blive chauffør for en dag med min livs opfyldelse. Det kan være sjovt, hvis jeg starter bussen og slukker igen, så tror folk bare, det er mig, der kører bussen. Kunne det ikke være en fed oplevelse, hvis Ole gav mig lov til det? Det kunne være sjovt og fedt. Så prøv at spørge Ole. Ole, jeg har et spørgsmål. Du står ved siden af og filmer, tager billeder af mig. Er det så okay, jeg starter bussen, som i dag redder? Kære lytter og seere, nu får jeg lov til at starte bussen, og jeg er en heldig glad mand. Og nu kommer min drøm til virkelighed, som jeg aldrig har prøvet før. Det er dejligt for mig. Vil I se, kære folken? Jeg sætter mig ned. Jeg er den nye chauffør, jeg hedder Kim. Sådan. Kære folkens, er I klar? Den glade Kim, han er blevet chauffør, jeg er Ole nummer 2. Jeg vil sige farvel alle sammen, have en god dag. Kim, han er blevet buschauffør for en dag. Og nu starter jeg bussen. Så. Jubi! Bussen kører klar. Hold kæft, mand.
Ole, tusind tak for den fedeste oplevelse nogensinde i mit liv. Jeg er ved at få tårer i øjnene. Bare så glad, fordi jeg får lov til at starte bussen, og det er dejligt for mig. Jeg er bare så glad at sige tak til Ole, som har været chaufføren. Og det er dejligt. Ja, jeg slukker lige bussen. Jeg er lige sådan her. Hej, jeg er glad. Hej, Sanne. Hej, Sanne. Hej. Velkommen ombord i bussen. Vi kører til Lufthavn. I skal nå et fly, og I er på vej til Frankfurt Airport. Og flyet venter ikke. Ej, mit drøm er kommet til virkelighed. Det er så dejligt. Det går, Kim. Ja. Jamen, jeg er simpelthen dybt berørt, og jeg har tårer i øjnene, fordi jeg får lov til at prøve at starte en bus, og jeg er ved at græde, fordi sådan har jeg aldrig nogen til at få lov til. Og jeg vil takke Ole, fordi jeg får lov til at starte bussen. Andre får ikke lov til det, men det er kun mig, fordi jeg ved, at jeg er vild med busser. Ja, og tak Ole, fordi jeg fik lov til at gøre det. Jeg er bare så glad. God fornøjelse med resten. Tak skal du have. Og så tager jeg lige et billede derovrefra. Altså, hvad så, hvis du får lov at prøve ministerbilen? Er det ikke lige så fedt som en bus, eller? Jo, jeg synes, bussen det er bedre. Tænk så at få lov til at starte en bus. Hvad er bedst, busser eller Mette Frederiksen? Jeg synes begge dele. Både bussen og så også det med Mette Frederiksen. Hende må vi jo glemme. Men jeg tror ikke, Mette Frederiksen er så vild med busser, som jeg er. Jeg skulle køre med Ivan, ham der ryger pive. Er han god, ham der ryger pive? Ja, han er bare så sjov, men han kan godt bande og svove lidt i trafikken, og når jeg går i stå. Så griner jeg, synes bare, det er sjov. Og så er der dørklokkefis i bussen, når man trykker, så skal folk ikke alligevel. Når de trykker på knappen, så skal de ikke alligevel. Så siger han, hvem har trykket? Og det var en gang, så sagde jeg, er det nogen af jer, der sidder og trykker? Det er ikke mig, der er en, der er pille med knappen. Åh, for helvede, siger han. Han bander, når han kører. Og så får jeg ro i hovedet og griner så meget.